drengene har glædet sig rigtig meget til, at der skal komme nogen fra Randers FC. Det betyder jo, at vi kan lave nogle arrangementer for vores drenge, og det sætter vi stor pris på i Kristrup Boldklub. Hvordan er det at blive trænet af André Rømer fra Randers FC? Altså, det er bedre end vores normale træner, men det skal du ikke sige til dem. Det har været sjovt. Det har været sjovt anderledes, ja. Det er en kamp med spiller, tror jeg. Hun har vundet kampen spiller. Hvordan kan det være? Det ved jeg faktisk ikke. Du har spillet godt som altid. Hvad synes du egentlig om trøjen? Den er sej, og jeg mangler også en trøje, så det passer godt. Det er helt perfekt, så. Vi giver ham en hånd.